Næste sommer vil den sådan her video, fordi så laver jeg endelig en video på den her kanal, for det er lang tid siden, og så spiller vi fodbold med Kær i dag. Hej. Hej. Der kommer til at være link til hans kanal i beskrivelsen. Han laver gaming, ligesom mig, eller jeg laver bare FIFA. Så yes, vi laver 3 challenges. Den første det er CrossFit Challenge, så vi går bare i gang. Det er bare bedst ud af 5. Nu er vi lige gået lidt tættere på, fordi der var lidt irriterende for solen. Så jeg ser lidt anderledes ud, men det er lige ved sidste spark på crossbar. Jeg skal ramme. Han er lidt lille på 11 mand, men sådan er det. Det challenge det bliver to straffe, så det bliver lidt sværere på Kern, men så er godt at få crossbar. Okay, Peter han er sådan fucking træt, så han har glemt at sige, at vi får 5 skud hver, så. Sidste challenge med Paul og Josie. Det kommer til, hvor vi gør med sidste Paul og med skyder. Det blæser lidt historie sådan her, men jeg tager op højre, ligesom Kern. Venstre. Så skal jeg i midten. Det var der! Nej, det var der! Jeg rammer her! Det er ikke midten. Jo, som I så var jeg lidt dum der. Ja, jeg sagde, at den ikke var i midten, men det var den, så jeg tager den som et point til Kern. Venstre ned. Nu, og jeg kan kun skyde midten. Jeg har kun midten, men jeg har alligevel vundet. Damn! Tusind tak fordi I så med på den her video. Hvis I gerne vil flere fodboldvideoer med Kern eller nogen andre, så giv et like. Husk at tjekke Kern ned, eller ud nede i beskrivelsen. Nå, farvel. Husk det!